i ringen til sin 9. kamp. En varm velkomst til Dauda Kaur. Hans modstander på vej i ringen til det røde hjørne, Asjana Jotovic! She asked me why am I stressing? I'm trying to get some of my ops addresses. I really off-white, plus look in my closet and see I got lots of exes. Send out lots of texts. You can see a blooded Rambo, and it's not mine, it's probably S's. Trays and Glocks is what I invest in. Yeah, I've been given a pack, but I don't mind if she tells her friends and besties. Yeah, I bought her the shoes, she ain't got Instagram, and she's more than sexy. My rap career is promising, but I'm still trying to lead that stretching. Still trying to lead that trending. Don't put that on a diamond pendant. I've got 5 years on me, time to get caught. Vores kampleder er Jimmy Busk. Ja, så har vi fået de to fighter i ringen, og så skal de lige rundt med deres ritualer herinde. Det går løs. Asjot i det røde hjørne, han er 32 år og bokser til daglig Mikenta og har trænet i 6 år. Kim, du sagde lige til mig, det er altså en talentfuld herre, selvom han ikke har bokset så mange kampe, så har han nogle gode ting. Ja, han har jo som sagt trænet i 5-6 år, selvom han kun har haft 2 kampe. Han har været lidt uheldig med nogle skader i albuen og skulderen og sådan, så han har måske ikke følt sig klar før. Men jeg har set ham træne en hel del, og han er absolut talentfuld. Der, hvor jeg ikke ved, hvor stærkt han står, fordi jeg ikke har set ham i så mange kampe, det er den anden del af det, nemlig mentaliteten. Men lad os nu se, han er fra Mikenta, normalt så har de dem. Og der er der Kaur i det blå hjørne fra Amager, har trænet godt og vel 2,5 år. Og han har en recordliste her, 4-4. Der bokses her 3x2 minutter i den her klasse B-kamp op til 71 kilo. Dauda Kaur har, selvom han kun har 4 kampe, så jeg har set ham fighter, han har en erfaren fighters indstilling til scenen. Så Asjot, han skal give sig fuldt ud. Så er vi i gang. Første omgang. Ja, han lægger hårdt pres her, Dauda Kaur fra start. Ja, godt overblik. Ja, han klager over at blive ramt dybt her. Asjot. Men allerede de første sekunder ser vi, hvordan Dauda han har langt mere roligt tilgang til kampen. Selvom det er ham, der lægger presset. Hans overblik er godt. Øj! Han må tage imod her, Asjot. Op i hjørnet. Gode knæ, han kommer med derinde trods alt. Ja. Shot er lidt rigelig afventende, synes jeg, i forhold til, at han allerede nu ved, at denne her omgang er han bagud. Men det er godt kommet ind derpå med low kick. Ja,
venstre fra går følger op her med god højre venstre kombination. Han skal blive ved med at slå baghånden, Mikensemanden. Og et godt forsøg med albuen. Ui, god højre fra Kåre her. Ja, lidt længere om at bryde det op der, ja. Kamplederen, synes jeg. Men sådan er det jo, så længe de bliver ved med knæene, så får de lov at fortsætte. Ja, det er rigtigt. Det er først, når de bliver inaktive, at han er tvunget til at stoppe dem. Alt for afventende i Mikenta-bokseren. Ja, det er... men den første omgang til Dauda Kåre, hvis jeg var dommer. Hvad siger du, Kim? Du er ekspert. Og det er jeg slet ikke tvivl om. Han har en den der klassiske thai-bokse tilgang til måden at kæmpe på. Han går roligt. Han laver noget hele tiden, hvor at der for eksempel det der low kick vi ser der, det er jo fantastisk. Jeg synes at shot er for afventende og laver for lidt. Lidt passiv, med andre ord. Ja, det kan man vel dårligt sige, når man ser på dem, men i hvert fald i hvert fald så laver han for lidt i forhold til modstanderen, Dauda Kåre. Ja. Så vi tipper blot hjørne vandt første omgang. Ringen fri er blevet meldt, så vi skal have sat gang i anden og omgang. Ingen tvivl om, at det røde hjørne nu har fået besked på at gå ud og lave noget. Lave noget mere, skulle jeg måske have sagt. Du har ramt her. Godt spark. Jeg gerne han får benene med, Asher op, bliver der op for ringhjørnet. Det vil godt have, at han laver spark med bagbenene, så han kommer op under albuen, ind på kroppen der. Og så skal han jo blokere. Det gør han jo ikke. Ja, tager imod lidt for meget. Ja, det, jeg tror, det er det, de skriger på, at når der bliver sparket, så skal han løfte benet og blokere, ikke? Ellers så gør det altså bare ondt. Ja. Og så skal han mene den baghånd meget mere. Kom nu og shot. Jeg råber, at han skal bruge det bagerste ben. Ja. Der er også plads. Ja, det er der. Der, lige præcis. Men han skal jo blive ved. Og vi hører jo fra hjørnet præcis det, jeg sidder og siger her, at han laver for lidt. Men han lægger altså også godt pres, Dauda Kåre, på. Ja, det gør han. Det gør han. Der mangler lidt vilje nu. Godt spark her igen, low kick af Kåre. Og så skal hænderne lidt op. Synes jeg så, at Dauda er gået en anelse ned i tempo. Han holder stadigvæk presset, men der er knap så høj frekvens på slagene og sparkene. Det er et godt arbejde af Dauda der, det er det. Godt nok at shot. Lige vendt ham rundt her. Stadigvæk tage imod mig med shots. Ja, jeg er sikker på, at han får hjørnet for at vide, at han skal slå de lige slag i serier. Det nytter ikke noget, at han bare leverer et enkelt slag en gang imellem, og så bliver ramt på kontraen. Og står stille foran ham og modtager. Ja, det er ikke så godt. Der skal være meget mere bevægelse.
Men til gengæld må man sige, det er godt styret af Dauda Kåre, der, der ligger konstant pres helt på Ashot. Går han fremad mod Ashot, Dauda Kåre. Og igen lige fint low kick her, inden tiden løb ud af den omgang. Og man kan se, de der low kick, de går ondt, ikke? Jo, det kunne man godt fornemme. Men altså, som sagt, der sker alt for lidt fra det røde hjørne, og ja, det er lige før, jeg vil sige, der skal næsten en knockout til, før han kan vinde den kamp. Ja, det er godt givet ret. Han virker også træt, vil jeg sige. Det synes jeg også. Ashovic. Ja, virker lidt tung i sine bevægelser. Der er heller ikke den samme eksplosion i slagene. Selv det der lange lige baghånd, den for hans vedkommende den lige venstre. Der, som, han, som vi ser det et par gange, den kommer jo næsten selv med B-post forhold til modstanderens jab. Så kører den også lige på højre og venstre, Dauda Kåre. Inden den sidste højre, så ind i lufferne. Og det han gør, det er, at han slår de der 2-3 slag ad gangen, i stedet for kun at lægge enkelt slag. Ja. Tredje og sidste omgang. Lad os se, om han kan vende rundt. Vi tænker altså, at blot Jørgen er foran på point. Det er vores vurdering inden den sidste omgang. Dejlig sportsmanship her, de to fighter imellem. God respekt, ja. Sæt den ind i klinsen her. Men selv i klinsen sker der for lidt. Ja, det er også derfor, han breaker dem. Og du kan også se, at han er jo aldeles døv for hvad der bliver råbt for hjørnet. Jeg tror, han har rigeligt at gøre med at holde sig i gang deroppe. Hvor meget kan man egentlig høre, når man er oppe i ringen som fighter? Der er også musik, skal vi lige gøre opmærksom på, og man har nok at gøre med måske lige at forsvare sig også. Det er klart. Man skal ikke have en træner, der forsøger at lære dig at bokse eller lære dig at fighte, mens du er deroppe. Men simple ting, der skal meddeles. Ja. Korte sekvenser, som man genkender fra træningslokalet, dem hører man. Okay. Han bliver presset. Ja, men de er begge to gået ned i tempo og i slagfrekvens. Tempo ikke så højt, som det har været, kan vi godt sige. Nej, selv Dauda Kåre er jo blevet trukket ned i tempo, om man så må sige. Han har brugt det fleste af sine kræfter også. Der er spark her. Så kan han passe på sig selv og shots. Jamen, jeg tror nu ikke heller, at Dauda har kræfter til at afgøre det. Det ser... et minut, det er lang tid for de to. Ja. Jeg ser det ikke. Dauda, der styrer det. I hvert fald den, der går mest fremad. Men som du siger, Kim, tempoet, det er dalet noget her i tredje omgang. Ja, og det er jo også det, der gør shot for, og så skal han lade være med det der. Men det er jo det, der gør, at shot får lov at levere mere nu i tredje omgang, ramme mere, end han har gjort de to første omgang til sammen. Men jeg tror altså stadigvæk ikke, det er nok til at vinde. Men lad os nu se. Ja, ligesom om, at Dauda ikke laver så meget mere, ikke? Nej, han kan godt måske også føle sig lidt for sikker på sejren. Og så kan man tit gå ned i tempo. Ja. Sidste 10. Og så er det forbi her. Så er det overstået. Og gætter altså på, at det er blokhjørne Dauda Kåre, der tager sejren hjem her, men nu er det jo således, at vi har folk til at styre den slags kæmpe dommer. Så den, det er jo ikke os, der dømmer. Vi har folk nej, til det. Det er det jo ikke, men jeg vil sige, hvis ikke er Dauda får sejren, så har jeg misforstået hele konceptet.
og hånden på hjertet. Jeg synes ikke, det så ud som om, at Mikenta fighteren var klar. Nej. Det var ikke bare en ren overmatchning, fordi det kender jeg ham for godt til. Han kan sagtens være med. Kan man være lidt skræmt af begivenheden også nogle gange? Ja, selvfølgelig kan man det. Man kan have en dårlig dag. Lad os høre. Vinderen af denne afgørelse tredje kamp, en trækkamp i 71 kilo, en B-klassekamp, som gik 3 gange 3 minutter. Med dommerstemmerne 3-0. I det blå hjørne, Dauda Kåre! Dauda Kåre, der vinder med dommerstemmerne 3-0, og det var ja, helt som vi også ville have tippet. Ja, det var forventet og fair nok. Det kunne ikke være anderledes. Og hvad kan han tage med fra den her kamp, Dauda, på hans videre færd? Ja, han skal hjem og træne på konditionen, for der er ingen grund til at gå ned i tredje omgang. Den kamp, den kunne snilt være stoppet allerede i anden omgang, hvis han havde holdt formen. Og tilsvarende må vi sige det røde hjørne, at der skal også arbejdes både på tempo og kondition og måske mentalitet. Men altså sejr til Dauda Kåre her i den første kamp. Og den linker vi klar til den næste.